et samarbejde, vi har i Dansk Pen med svenske og norske kolleger i Pen og i det, vi kalder for ICORN, som er netværket af fribyer. Nogle af jer ved måske, at vi om ganske kort tid også bliver i stand til at byde en gæsteforfatter, en forfulgt gæsteforfatter, velkommen i Danmark som fribyforfatter. Lige i de her dage er man både på Frederiksberg og i Aarhus og i Odense i gang med at udvælge, kigge på forslag til forfattere, der kunne komme hertil på fribyophold. Og det er et projekt, som Dansk Pen har været meget engageret i. Det var os, der i første omgang plantede ideen om at lave fribyer i Danmark på kulturminister Brian Mikkelsens bord. Og det udviklede sig heldigvis. Og som sagt, så kan vi i løbet af ganske kort tid også inkludere danske byer til fribynetværket. ICORN og de pencentre i Sverige og Norge og i Danmark har sammen med den stockholmske kulturforvaltning, sat en turné i gang i 2008, som vi har kaldt Sjehrizade. Og ideen går ud på at gøre litteratur, der er skrevet af forfattere, som har bosat sig i Norden, kendt for et publikum her. Hvis de i forvejen ikke kendte til de forfattere, som bor i deres lande, så ville de kunne komme til det igennem Sjehrizade. I 2008 havde vi arabiske forfattere på besøg, og de turnerer sig rundt. De forfattere, der bor i Danmark og i Sverige og i Norge, og de turnerer rundt og besøger hinandens lande og læser op sammen med kolleger, som er født og opvokset i de lande, de besøger. Og på lignende måde har vi nu sat fokus på kurdisk litteratur, og på lignende måde vil vi også gerne, og det er Pens primære virke, bygge bro imellem kulturer og imellem litteratur, der er skrevet på forskellige sprog. Og det mener vi bedst, vi kan gøre ved at sikre, at de står og optræder på samme scene, og kan snakke med hinanden bagefter, og kan dele de litterære oplevelser med hinanden. Jeg har lavet et lille stykke papir om, hvad Pen er for noget til dem, som ikke på forhånd ved det. Det ved de fleste måske, men vi er jo en international organisation af forfattere, journalister, redaktører, forlæggere osv., som i 144 lande har Pen-centre. Faktisk har vi næsten 200 pencentre, fordi nogle gange er der flere pencentre i et land, og det handler om sproglige forskelle. Nogle steder har vi både pencentre, som behandler de lokale mindre sprog og større sprog, som er i et givet land. Andre steder så har de samlet sig i et center. Og når vi taler om sprog, så er det måske lige præcis det, der kendetegner det kurdiske spørgsmål, der kommer på dagsordenen, nemlig det kurdiske sprog, som vi jo måske ved i høj grad har været forbudt i Tyrkiet, og i høj grad har været med til at samle en kurdisk identitet, ikke mindst når man kommer uden for de områder, som vi kalder Kurdistan. Vi er derfor rigtig glade for at kunne byde velkommen til Firat Severi. Er det rigtigt sagt? Ikke helt. Jeg var det. Han er medlem af Svensk Pen også, og er kurder og født i Madrid i den sydlige del af Tyrkiet. Han har et langt og omfattende forfatterskab bag sig, både som skrivende forfatter og som oversætter er han kendt, og han har også arbejdet som journalist. I 1980 kom han til Sverige, hvor han stadigvæk bor. Og siden 80'erne har han skrevet på kurdisk, og det er selvfølgelig det, der er specielt i forhold til mange andre sprog, fordi det var en forbudt ting at gøre. Man må ikke skrive på kurdisk, må ikke tale på kurdisk. Så vidt jeg ved, er det en smule, løsnet op nu. Der er en anelse opgivenhed i forhold til at være så striks med at forbyde sproget i Tyrkiet. Men det er stadigvæk sådan, at det bliver betragtet som en separatistisk handling og holde fast i sit kurdiske sprog. Og vi har fra tid til anden i pensammenhænge sager og med forfattere og journalister osv., som bliver fængslet eller som bliver forfulgt og chikaneret, fordi de holder fast i den kurdiske identitet.
Firat har oversat til kurdisk forfattere som Steinbeck og Tjekov og Dostojevskij og hans nye landsmænd Astrid Lindgren og Mankell. Så kurdiske eller udenlandske forfattere er nu tilgængeligt på kurdisk takket være Firat. Og han har lovet her nu i dag at hjælpe os med at forstå lidt eller blive klogere på, hvad kurdisk litteratur er, og fortæller os lidt om, hvad det vil sige at skrive på et forbudt sprog. Så velkommen til Firat. At skrive på kurdisk var som at leke med elden. Første gangen jeg kom i kontakt med tyrkiske var, når jeg ved 7-årsalderen begyndte i skolen. En mand, vars navn jeg ikke vil minnes, skulle være vår lærer. Men han lignede mere en nazisoldat end en lærer. Han havde en lille batong i handen og talede et språk, som vi ikke fattede og aldrig havde hørt. Redan første dagen, når vi ikke forstod, hvad han sagde, började den kraftiga mannen att lära oss hur man slåss. Nej, hur en fullvuxen man kan slå små barn. Jag, som var så älskad av mina föräldrar och i deras ögon skulle bli en stor man i framtiden, var bara en snorunge i lärarens ögon. Redan då tyckte jag att det var någonting som inte stämde. Och när de i gryningen gjorde militärrazzior i min by, förstärktes mina misstankar.